Godt. Jeg vil lige prøve at vise jer lidt omkring komplekse tal og hvordan det fungerer inde i MATLAB. Komplekse tal de involverer ofte den her størrelse i, som har den egenskab, at hvis man ganger den med sig selv, lad os lige prøve at sige i gange i, så får vi minus 1. Og det gør det muligt at løse nogle ting, man ellers ikke kunne håndtere. Men lad os lige prøve at se på, hvordan vi egentlig bare taster et komplekst tal ind i MATLAB. Så hvis vi har et komplekst tal, der hedder 1 plus i, så kan vi gemme den i en variabel, der hedder z1. Tilsvarende kan vi have z2, der så er 1 plus 2 gange i. Sådan her. Og hvad er den siger her? Den anbefaler vist, at vi gør sådan her. Så nu har vi gemt værdien af de her to komplekse tal i z1 og z2, og så kan vi gange de to komplekse tal sammen, hvis det er det, vi har lyst til. Og i det her tilfælde får vi et resultat, der hedder minus 1 plus 3i. Og vi kan også have prøvet at gøre det her i hånden, så vi får et eller andet at sammenligne med. Så jeg kopierer lige de to udtryk ned. Sådan der, og kører den der stump, så får jeg stadigvæk det samme resultat. Det er fint. Og hvis jeg så skal sammenligne det her, jamen så har vi to parenteser, der bliver ganget sammen. Det kan jeg splitte op sådan, at jeg har den første parentes, og så ganger, og så bliver jeg ved med at gange den anden på, så vi har et i her. Så parentesen heroppe splitter jeg op i to. Så når det først har et tallet her, det ryger herned. Og jeg har et i, der ryger herover. Og kører det, jamen, så får jeg også præcis det samme som før. Og den operation kan vi så selvfølgelig gentage med at tage det her et tal og så gang ind i parentesen. Gør vi det, så et tal gange med noget af det. Får bare lov til at stå tilbage, og så har jeg en gang i. Jeg skal gange på de forskellige ting. Det første et tal her, det bliver bare til en i, og så har jeg en gange en i gange det herovre. Det giver stadigvæk det rigtige, når jeg kører den. Det kan jeg forsimple lidt, fordi vi har en gange en i gange 2. Vi kan lige trække to tal ud foran. Så har vi 1 i gange 1 i, som vi havde fat i før, og var det samme som minus 1. Gør det her, så passer det også. Og så kan vi lave en sidste omskrivning, der hedder, at vi har minus 2 her. Så har vi 2 gange 1 i plus 1 i, det må blive 3 gange 1 i. Sådan der, det passer stadigvæk. Og den sidste omskrivning, det er den her 1 i minus 2 i, så det må blive til minus 1 i. Og så har vi resultatet hernede, som heldigvis matcher det, vi får heroppefra, når vi kører den stump. Så det er to forskellige måder at gange komplekse tal sammen på. Nogle gange kan vi også være interesseret i at konvertere tal til det, vi kalder polær form, hvor vi både har en vinkel og en eller størrelse af tallet. Og vinklen, som vi typisk kalder theta, kan vi få ud af et komplekst tal ved at bruge den funktion, der hedder angle, og så simpelthen skrive det komplekse tal, vi skal have fat i. Og længden, som vi typisk kalder r, kan man trække ud af det komplekse tal ved at sige z1. Så det vi får ud af her, det er theta er lige med 0,7854, og r er lige med den her størrelse. Og vi kan faktisk prøve at regne baglæns. Ved at sige, jamen nu har vi et tal,
eller størrelsen af tal, det var r, og så ganger vi på med e, eller eksponentielt, e opløftet i, så har vi i gange, og så den her vinkel. Det tal, der kom ud af det her, det skulle meget gerne være præcis det samme, som det vi startede med, altså sæt 1, og sæt 1 var den her 1 plus 1 i. Og vi kan selvfølgelig ændre alt det her, sådan at det bliver sæt 2, vi har fat i her, så bliver det nogle andre vinkler. Og det bliver også værdien af sæt 2, der kommer ud af det igen. Så her kan man bruge MATLAB til at konvertere udtryk frem og tilbage med komplekse tal. Og tjekke, at man har regnet rigtigt.